Pulse detected. Var det high damage eller hvad lavede du? Hvad havde du gang i? For jeg havde faktisk også en rigtig syg kamp i går. Jeg skal ikke være helt løgn. Tusind. Sprit det mine blamsejl. Nu vil man skyde med hoved i, ja, så sådan her. Andre vil ikke. Spalt. Kom nu, fortæl, Dennis. Må jeg høre? Hvad har du lavet? Hvad har du lavet? Jamen, hvad fanden? Var det ikke en chip highway? Ja. Come on. Yeah. Enemy heavily damaged. Ping pong, den er mig lidt. Ej, var jeg også selv med der. Jeg synes altid, du holder på. Du holder pause på. Ligger bare her og bakker. Ganske okay. Hvorfor holder du hele tiden pause? Come,
Come on. God damn it. It's close. And sorry for all the Azalane mods. I'm just testing some of them out. The stopwatch in the top and the little animation in the corner. I think it's close. Not okay. Well, let's do some fun. Let's do some fun. Og lyden og det hele er fint, der der lægger ikke og hvad fanden jeg skal finde ud af. This is the right range for Gisadel on Kurfürst. What did I tell you? Not every day you do that. Sådan hit. 3 til dels. 79.000. Der er noget opvarmning. Hvad spiller du så, Bea? Spiller du ikke noget, eller? Slapper du bare af? Jeg er lige fede med Piotr Velkiv. I don't know if I'm pronouncing it right. Russian battleship. What an evil motherfucker.
Okay, it's my lucky day today. Oh my god. What the hell? Rigged. It's fucking rigged. Okay. Very nice. Evil truck. No, yeah, der er mange spillere.